og velkommen til endnu et afsnit. Olsø op bag om scenen. Bag om scenen, og igen er vi stadigvæk ikke på scenen. Vi er stadigvæk på OSF. Ja, vi skulle ikke flytte os alt langt. Nej, desværre ikke rigtigt. Men det kommer. Der er nogen, der Vi har... Ja, barn har vi i dag inviteret 2 kvindelige skuespillere med. Det var godt. Må jeg nok sige. Sæt mig i højt barn, så er det mere plads. Lorraine, Miss Sandra. Og så bedre kendt som Louise Arne. Ja, kan jeg da lige. Ja. Så jeg vil så sige, hvad synes du om din rolle, Louise? Jeg er glad for min rolle. Du er glad for din rolle? Ja. Okay, jeg sætter mig lidt til rette. Det er jeg synes, det er en meget udfordrende rolle. Ja. Men jeg er glad for, at jeg har fået den. Okay. Hvad med dig, Karen? Hvad synes du om Lorraine? Jeg er også glad for min rolle. Altså, jeg er meget naiv og ung, 16 år, og skal være rigtig tøset, som jeg ikke er vant til. Nå, jeg skulle lige Så sige, det er en udfordring, vil jeg gerne sige. Det mener du alligevel, det er? Ja, det gør jeg. Men det kan vi jo ikke se. Nej, jeg kom lidt i tvivl nemlig, om det ville være en udfordring. Ja, det er... Må jeg ærligt det nu. Ja. Tak. Så, og hvor er det, I spiller henne så? Vi spiller i Frygter, I Frygter, ja. og vi spiller I forestillinger i forestillinger? Arena Essence. Det gør jeg. Uha. Nå ja. Men hvordan er jeres forhold til de andre? Sådan i sammenhold eller sådan? Nej, det er hyggeligt Ja, sammen. det synes jeg også. Okay, ja. Kom og se os i Arena Essence fra den 6. til 10. marts.